job inden for kommunikation og marketing, og kan du se ud af de jobannoncer, hvor du søger job, at du mangler kompetencer og kvalifikationer inden for de grafiske programmer, som Adobe, CMS, online marketing, sociale medier osv., jamen så kunne vores kurser måske være noget for dig. Inden du tilmelder dig, er det selvfølgelig rart at vide, om du har valgt rigtigt, om vi egentlig også underviser i det, som lige præcis du har brug for. Derfor holder vi et informationsmøde den 23. juni kl. 11-12 herinde i Rysgade midt i Aarhus. Og der er du velkommen til at kigge forbi. Der kan du møde et par af vores undervisere, som er på forløbet. Jeg vil også være der. Og så kan du selvfølgelig også se, hvad det er for nogle potentielle medkursister, som er deltager på sådan et kursus. Hvad har de her baggrund, og hvad vil de bruge det her kursus til, når de søger job? Så kig forbi. Det eneste du skal gøre, det er at tilmelde dig. Det kan du gøre på linket her over den her annonce inde på Facebook eller LinkedIn. Og så håber jeg, at vi ses der den 23. juni kl. 11 inde i Rysgade i Aarhus.